Man, værsgo, mand. Kom over. Prepare to the standing worm. Whoop, og sådan der. I love ungdomshuset. Hvad fanden er det for noget skøjet, mand? Ja. Sådan der. Du starter ikke på ny, skru bare op. Ikke op, mand. Vi har vækket smed klokken B om morgengrok. Lav nu den der stående ord, mand. Jeg får hånd i nakken af at sidde og holde det her lort. Sådan der. Whoop. Og jeg får selv grineren ud på det her kamera der. Den der arm der, den bare... Prøv lige at lave den der bølge der igen, prøv at se her. Fuldstændig, og så kommer en stor nordom. Lad os lige se det der whoop med kroppen der. For satan, ja, ren vodka, mand. Ja, lav det. Kokkefar, ren vodka. Så kommer den, mand. Ja, du er sindssyg, du er mærkelig unge i hovedet, mand. Ja, vi skal ud og køre bil, mand. Sådan. Juppa! Sådan, mand. Den stående orm. Sådan der. Den stående orm. Jeppa, bang. Sådan. Fuck, hvor er du fuck? Hvad fanden